Jeg kunne tænke mig en større helhed og en større sammenhæng mellem industri og service og så den handel, vi har i Midtbyen i dag. Jeg frygter jo man kan sige en butiksdød i centrum, og dermed måske en by, som bliver noget mere passiv, end den er i dag. Det er sådan nok det største skræmmebillede, jeg har, og dermed risikerer vi, at vi ikke kan tiltrække de borgere og virksomheder, som kunne være interessant i en kommune som Aarhus. Det, der er vigtigt for politikerne, det er at tage stilling til, hvordan vores by skal udvikle sig i den 2020-plan, som de nu vil fremlægge. Og jeg er overbevist om, at hvis man har nogle ambitioner, så vil det også have en afsmittende effekt på industrien og erhverv. Altså jeg synes, vi skulle have nogle videntunge baseret virksomheder med nanoteknologi, udviklingsfirmaer, som man skal trække ned. Hvis man tager op til Aarhus og kigger op på deres område, så kunne vi godt bruge et par af de virksomheder her i det her område. Får vi nogle virksomheder med, med videntung udvikling, så kunne vi også trække nogle andre virksomheder til. Der vil komme nogle følgevirksomheder, ikke også? Vi vil kunne bibeholde mange af de unge mennesker, som vi gerne vil uddanne her i området, også til at blive bosat sig, ikke også? Ikke? Så vi har mange muligheder her i området, men jeg synes ikke, vi udnytter dem. Jeg tror faktisk, at erhvervslivet langt hen ad vejen er rigtig gode til at arbejde sammen og selv klare vores egen udvikling. Jeg tror, der hvor kommunen kan gøre en rigtig stor forskel, det er i forhold til at skaffe flere arbejdspladser til kommunen og netop sørge for, at der er erhvervsjord til rådighed, og at der er en meget opsøgende arbejde i forhold til at skaffe virksomheder til kommunen, der kan komme med nye arbejdspladser også. Så jeg lagde mærke til, at der var et spørgsmål om, hvorvidt vi skulle have gjort en større indsats for at få et slagteri til Skanderborg. Det tror jeg nu jo ikke ville have været særlig passende, for jeg tror ikke, det passer ind i Skanderborgs erhvervsstruktur. Men jeg tror måske lige nu har der været rigtig meget fokus i en årrække på kommunesammenlægningen. Og nu er tiden måske kommet til, at vi skal begynde at sige, nu er vi i en kommune. Erhvervslivet kan godt finde ud af at klare sig selv og få sin struktur på plads. Så lad kommunen være mere aggressiv og mere opsøgende i arbejdet på at skaffe nye virksomheder til kommunen. Jeg synes, der bliver remset en masse ting op, som man gerne vil måle på, men der kommer jeg fra en ingeniørvirksomhed med rigtig mange ingeniører. Jeg kunne godt tænke mig, at man i stedet for bare at måle på nogle ting, rent faktisk fik nogle målsætninger. Det savner jeg rigtig meget. Det her med at måle, det er jo meget tilbageadskuende et eller andet sted. Vi skal stille nogle målsætninger op med, hvor vi vil hen, i stedet for at måle på det, der er sket. Historikken kan vi ikke bruge til ret meget. Jeg synes også, vi skal være meget bedre til at fortælle en god historie. Nu er der en eller anden undersøgelse, der viser, at vi er den 6. bedste erhvervspolitiske kommune. Det er måske ikke det indtryk, man har. Han har sagt, at vi skal ud over rampen. Herning er super gode til at markedsføre sig selv på det her, og få ud over rampen. Succes, ikke? De er rigtig gode til at fortælle en god historie. Det er vi måske ikke herude. Hvis man skal lave en erhvervspolitik, så skal den også være anderledes. Det kan ikke nytte noget, man bare kopierer alt muligt andet. Der synes jeg godt, at Skanderborg kunne komme med nogle udmeldinger, som var lidt anderledes end noget, der ligner en standard erhvervsrapport. Det kunne være en fordel, hvis vi havde en international skole, eller kunne udvide en af de eksisterende skoler til at være en international skole. Jeg mener også på børnehaveområdet, det kunne være spændende, hvis vi kunne tilbyde medarbejdere, at de kunne få passet børnene en langt større del af døgnet. Sådan at man kunne passe på amerikansk tid eller på Asien-tid. Det, som jeg har mødt i min korte introduktion på forløbet 3,5 dage, det er jo, at der er masser af god vilje til at arbejde i dialogbaseret, og det er bestemt også min egen målsætning at gøre det. Og jeg har allerede aftalt flere virksomhedsbesøg nu på de 5 minutter, vi har haft pause indtil nu. Der er masser af de her ting, som er nævnt, som vi arbejder på hele tiden. Jeg vil gerne have lov at fremhæve en sag, som ligger mig særligt på sinde, og det er politikernes arbejdsvilkår i byrådet. Det blev sagt i dag, at byrådet rundt omkring består i meget høj grad af offentlige ansatte og i for ringe grad af ansatte i den private sektor. Det tror jeg har noget med arbejdsvilkårene at gøre, og det er jo et af de ting, som bliver mit ansvarsområde at skabe godt arbejdsmiljø for politikerne. At det er en hjertesag for mig, og jeg håber, at jeg kan være med til at påvirke i retning af, at flere virksomhedsledere får lyst til at stille op til byrådet, at flere ansatte i de private virksomheder får lyst til at stille op. Bedre arbejdsmiljø, det er for eksempel, at man kan nøjes med lidt mindre arbejdstid af fritiden, end det politikerne må stille op med i dag. Det er mere klarhed over, hvor styringshåndtagene egentlig sidder. Det er bedre mulighed for at være med sådan på den personlige måde, man nu vælger. Større klarhed på, hvordan de strategiske beslutninger egentlig bliver til.